Sebastian Bæk. Og bare lige gerne sige, jeg livestreamer i dag, og det er datoen er den 17.9. Og vi livestreamer i dag kl. 12. Jeg er selvfølgelig klokken sammen 2, Mads. Ja, klokken 2. Fuck, jeg er sprogspasser. Og I kunne nok høre, jeg har B med. Jeg ved ikke, hvorfor min mikrofon den er så lav. Gå. Hold op! Tak. Du kan prøve at skrue op for den. Jamen, det har jeg sgu da gjort, B, ikke også? Jeg har skruet helt op på mikrofonen, bror B.S. Men, så virker den nok ikke. Det gør den. Men vi livestreamer i dag. Så I må meget gerne kigge med. Vi linket det her nede i beskrivelsen til min Twitch. Jeg håber, I kommer og ser med. Og webcamet, det er Logitech C920, hvis I undrer jer. Det har jeg lavet en unboxing video med. Jeg har bare ikke uploadet den endnu. Men vi ses til livestreamen. Hej hej.